Velkommen til den her video, faktisk. jeg skal vise jer noget vildt i dag. Det er simpelthen sådan, at jeg kom hjem fra skole, og øhm, som altid, så plejer jeg lige at se YouTube, om der er noget nyt. Så jeg hopper jo selvfølgelig ind på mine abonnenter, hvem jeg følger, og der er lidt forskellige videoer. Men der er en video, jeg lagde mærke til, og til simpelthen en, der er relateret med Prank Wars. I kan se her, Shadys lagt en video, der hedder, Jeg snyder i Prank Wars OL. Og på thumbnailen, der er der et billede af os, og der er et billede af Shadys. Og så blev jeg lidt nysgerrig, fordi i teorien må vi ikke se hinandens videoer. Men jeg vil gerne krybe til korset og indrømme, at ja, jeg har faktisk set en af hans videoer, Shadis. Jeg har set den her, fordi jeg blev simpelthen for nysgerrig, fordi jeg tænkte ikke, at det var en prank. Jeg tænkte, at det var, at det var et eller andet, andet. Ja, ja da. jeg så den. Og nu skal jeg prøve at vise jer, hvad det er. Men prøv at høre, hvad Shadis siger her i starten af hans video, for det er faktisk rimelig interessant. I den her video skal vi altså prøve at snyde i OL ind på Prank Wars serveren. Det skal nok blive super super sjovt, for vi så altså også festabens rekord inde på Prank Wars. Han siger simpelthen, at han slår vores prank, og så... Eller ikke vores prank, vores rekord. Vi har lavet en MLG, altså en Minecraft, hvor vi hoppede ind fra et mega højt sted. Så vi hoppede ned, og så vi redder os selv med en vandspand, hvilket er rimelig svært. Fordi vi har ikke uendelig liv inde på serveren, og hvis man dør, så rører man helt ud fra serveren. Så det er rimelig risky, at vi har lavet et, hvor man kunne dø. Og vi ligger jo selvfølgelig på den første plads. Men øh, det sjældeste han gør her i videoen Det er at han bruger en slime Og jeg kan lige prøve at se om jeg kan finde stedet i videoen Det må, det må næsten være her Så nu tager jeg lige lyd fra videoen Fordi at øh, han har en meget flot stemme Men øh, jeg kan ikke lige have at han overgår mig selv Som I kan se så hopper han så ned i Minecraft Ned her Og så øh, ja det er lige lidt dramatisk Den, den klipper og sådan noget. Men altså han hopper ned fra mega højt Og så lander han på en slime -block. Prøv at se det, kom, det, kom, det kommer lige her Han lander på en slime -block. Altså, det er totalt cheat. Det er jo ikke en MLG. MLG, der skal du lande, og så skal du redde selv mand Så ved du, jeg tænker lige, at øh, vi skal prøve at hoppe ind i Minecraft. Så skal vi lave Shady's Jump bare uden slimeblock. For hvordan den rent faktisk har en konsekvens. Og skal lige for at kunne bevise, at øh, ja, det kan vi altså godt finde ud af. Eller for at bevise, at det var måske en god idé at have en slimeblock. Men øh, det finder vi ud af nu. Vi starter selvfølgelig lige ud med at øh, minus helt ned og lige få den der bedte slimeblock der. Den er lige der. Yes. Og det betyder faktisk, at fordi. Shady han lander jo på den her blok her på lag 5 Men hvis vi lander det her, den her MLG Water Bucket Så vil vi landet på lag 4 Og det vil sige at vi ligesom har slået den Så selvom han snyder vil vi Hvad kan man sige overgå ham hvis vi gennemfører den her altså, Det er jo selvfølgelig det ikke Men uh, lad os se kan, kan jeg lige flyve hele vejen op her Det kan jeg godt okay. Jeg er rimelig nervøs og rimelig spændt på hvordan det kommer til at gå Men altså uh, mon ikke vi er klare Men uh, vi gør det yolo. fuld yolo. Vi gør det Vi skal lige vise at vi er bedre end Shadis. Okay, ved du altså, nu synes jeg godt nok lige, at mine øh, vinger, de lidt. Men lad os komme ind op på toppen. Og jeg har selvfølgelig min øh, egen tekstbag på, så jeg har en af de gode vandespande der. Nu skal jeg bare lige... Det næste, det bliver næsten bare lige, om jeg kan lande her. Oi. Ja, det gør vi der. Og jeg skal se, kan vi bygge os flere blocks op? Nej, det kan vi ikke. Så se, hvilken vej er det, vi skal hoppe ned? Det er den her. Nice. Så vil du, faktisk? Let's go. Vi gør det. Nu skal vi lige vise Oj, er vi bedre end Shades, og jeg tager vingerne af der. Yes, hopper ned her. Og... Nej! Åh, ja. Ja, okay. <laughs> tak fordi I så med. Nej!